C.V. Jørgensen er det tætteste dansk rock kommer på en legende. Barndomsvennen Lennart Flandert Birk, trommeslageren fra det ganske lille band René Wulff og produceren Kasper Winding har alle tre været tæt på personen C.V. Jørgensen. Men, jo, jeg synes, han har timing som Frank Sinatra. Han kaster med at lægge sig meget langt tilbage på beatet, og så man tror, han når den ikke, og det gør han så, ikke? Og det er altid med glimt i øjet, fordi jeg tror godt, han ved, at vi tror, han ikke rammer den, men han ved godt, han rammer den, ikke? Og det skaber sådan en eller anden spænding og en mystik, som jeg synes, der er for lidt af herhjemme. Og hvor jeg synes, han er fuldstændig unik med det der. Og så er vi stolte over for første gang at kunne vise dokumentarfilmen CV, en film om skygger og skønhed. Filmen var 90 minutter, og her kommer vi tættere på C.V. Jørgensen, end vi har været før. I filmen bliver der mulighed for at høre musik og se film og billeder, der aldrig tidligere har været offentliggjort. Jeg modtog dit memo, det kom som et chok. Du lød som en vantro, der hylder i flok. Er min bedste ven i nyden gået helt amok? Mens vi så nok en gang, velkommen til temalørdag nummer 500, som vi skal tilbringe i selskab med C.V. Jørgensen og hans værker. Som lovet lægger vi ud med en række kollegers hyldest til manden. Første gang, jeg stiftede bekendtskab med C.V. Jørgensen, det har været i starten af 80'erne. Min far og mor blev skilt i 80, og min far flyttede til en toværelseslejlighed, hvor os tre børn, vi blev sådan parkeret hver en weekend eller sådan noget i børneværelset, hvor der var en ghettoblaster. Og det var en af de kassettebånd, som vi havde på børneværelset. Det var C.V. Jørgensens Solgt til Stange Lakrids. Jeg kan huske, at C.V. Jørgensen var noget, jeg holdt af. Jeg kunne godt lide lyden af det, simpelthen. Jeg synes, at der var en spændende, moderne lyd i det. Det var det, jeg kunne huske. Jeg tænkte, at det må da være noget, der er helt nyt, selvom den var et par år gammel dengang. Og jeg kan også godt huske, at der var nogle sætninger, der satte sig fast i mit hoved. Nogle sætninger, som jeg ikke havde hørt lignende før, som for eksempel endnu en søndag, hvor præsten han står og vrider sine hænder, mens hele menigheden flokkes som får til seancer derude, hvor kravene vender. Der var ord, jeg ikke forstod, som for eksempel seancer. Men der var nogle stærke billeder, som vækkede min nysgerrighed. Og jeg spurgte min far, hvem er det? Så det var mit første kendskab med C.V. Jørgensen. Og mit første kendskab med den sang, som jeg har sunget her, Det regner mit hjerte, det var på Rådhuspladsen for 12 år siden, hvor han spillede en stor udendørskoncert en sommeraften. Og hvor jeg hørte det nummer for første gang, Det regner i mit hjerte, og blev meget betaget af den sang. Og fordi sangen går langsomt, så er der en masse plads imellem de her ord, regn og smerten, som gør, at lige pludselig der giver plads til lytterens egne følelser, plads til lytterens egne liv, som bliver læst ind i den her situation, og så pludselig kan det betyde alt. Sådan virkede det på mig, at denne her sang, udover på en meget nuanceret måde i verset at beskrive en tomhedsfornemmelse og en desperation og en menneskets isolation over for hinanden, så åbner det her omkvæd op, som kan betyde alting, men som har fat i en vemod, som vi alle sammen føler i det regnfulde Danmark. Fanget i en fælde lys, bedt forhænget regn, står vi stumme og smiler. Jeg skygger, det glider forbi, opløst i fri fantasi, i takt med tiden, der iler. Det regner, og det regner i mit hjerte.
smager lidt af smerte. Det minder mig om noget. Jeg strandede i en by under vand, i en havn uden navn. Finder vi ind til hinanden, i gader med stridende strømme af anløbende drømme. Går vi og mister forstanden. Det regner i mit hjerte. Det smager lidt af smerte. Det minder mig om første gang, jeg hører ham, det er, mens jeg stadig bor hjemme, kan jeg huske. Han er i fjernsynet, og jeg hører det med sådan en halvt øre. Så lige pludselig kommer der den der linje omkring i sangen med Space Oddity med David Bowie ligger på min grammofon. Det var lidt ligesom at blive prikket på skulderen. Sådan, hey, der er et eller andet her. Det er interessant. Altså for mig at se, så ændrer hans sange sig hele tiden, hans tekster. Det er aldrig som, når man hørte dem sidst. Der er altid en anden ny ting, der dukker op. En ny betydning. Indian Summer, synes jeg, er et mesterværk uden lige. Det er blandt de 500 bedste albums, der nogensinde er udgivet. Sådan på verdensplan. Jeg synes, jeg kan høre den igen og igen og igen. Sounden. Det er sådan en meget rodet plade. Virkelig tiltalende plade, med sange, der stikker sådan meget dybt, synes jeg. Så jamen, vi prøvede at gøre Indian Summer, hvad skal man sige, endnu tungere, end den måske var i forvejen. Ikke? Jamen, det kan godt være, at vi spillede versene i dur og omkvædet i mol, modsat ham selv. Some of this.
besatte. Nogen finder noget, og andre sig selv. Alle mister noget, ingen kan erstatte. Nogen går omkring og slår tvivlen ihjel. Første gang jeg hørte Siv Jørgensen, det må have været i starten af 80'erne, og det var Costa del Sol-sangen. Og det var på min forældres festbånd. Vi havde ikke særlig meget musik hjemme hos os. Men det var, den her, den bed jeg virkelig mærke i, fordi han havde den her provokerende stemme. Altså det var jo også et kæmpe hit på det tidspunkt, men det var den, der sådan blev danset til, når der var fest. Siv Jørgensen har mange kvaliteter som sangskriver, som jeg synes, jeg sagtens skal bruge til noget. Fordi han skriver sådan nogle sindssyge gode tekster. Og altså, jeg tror, for mange sangskrivere, så er det svært at skrive en sang, der sådan virkelig har fingeren på pulsen og er en kommentar til, hvad der sker i verden omkring en. Det er super svært, og der er heller ikke så meget tradition for at have samfundskritiske sange lige for tiden. Men da jeg lige sad og lyttede igennem nu her for at finde en sang, så lagde jeg bare mærke til, at mange, mange af hans tekster, de er på den måde. Han har super let ved at være en revser og sætte. Og komme efter os alle sammen. Og det synes jeg er rigtig fedt. Det er der brug for. Da jeg blev spurgt, om jeg ville synge en sang i dag, der begyndte jeg jo at høre alle pladerne igen. Det var ikke fordi, jeg havde faktisk ikke hørt dem rigtig længe. Og så var det entertaineren, jeg sådan blev ved med at vende tilbage til, og den gav mig sådan et glad smil, hver eneste gang den kom til det der med, at det er hemmeligheden bag mit smil. Han er bare så ond i den. Jeg ved ikke rigtig, hvem det lige er, der får tur i den sang. Næsten alting er den lemliggjorte EDB. Du er alle under kontrol og tager aldrig fejl.
hvad der er værd at investere i. Du har studeret i New York, London og Paris, skal argumentere på en hidtil ukendt akademisk vis, men du er mere død end et fossil. Og det er hemmeligheden bag mit smil. Du er den store entertainer, et skarpt registrerende geni. Du er international karrieregal på turné med monologer uden mening i. Der er praktisk talt intet på dit repertoire, selvom du underholder eliten ved den franske riviera. Er du mere død end et fossil? Og det er hemmeligheden af mit smil. Dyb beundring for de selvudslættende one man show. Og kan du bruge mig til noget, vil jeg være indforstået med blot at redigere din skrab. Du er praktisk talt stivnet i den endelige form. Intet rører sig i dig mere. Stilstand er næsten for enorm, og du er mere død end et fossil. Og det er hemmeligheden bag mit smil. Jeg sangen, vi har valgt at spille, den hedder Amor og den sidste pil. Kan du ikke sige det så? Jeg kan ikke. Nej, det lyder skide godt. Jo, sangen vi har valgt at spille, den hedder Amor og den sidste pil. Den passer meget godt til vores også. Altså, vi kan godt lide blomster og sommer. Ja. I originalen er der jo utrolig fredsommeligt, eller meget ro, og det ville vi egentlig gerne have, der også stadig var. Jamen, vi tænkte bare, at det var sådan en sommermorgen, hvor man enten var på vej til en fest, eller måske gik hjem fra en, så havde lidt af den fest hængende, som den ville være, hvis vi var på vej fra den eller til den. Jeg er jo lidt handicappet, fordi jeg har ikke forstand på alle finesser og detaljer i det danske sprog. Men, så det første, jeg lagde mærke til, det var jo musikken og hans stemme, ikke mindst. Det var ligesom det første satte et spor, liksom, ikke? Hvad kalder man det? Man blir nysgerrig på att utforska mer när man hör det, liksom, ikke? För man kan märka att det ikke bare är liksom en popsang eller en historia. Det är liksom, det er både en text och det musikalske univers har sin egen dimension, ikke? Stemningsbaseret i hvert fall, eller sådan noget meget fint følende med hensyn til at skabe en stemning, og så altid sådan budskabet og musikken først, eller sådan. Der er ikke så meget udenoms ting og sager. Jeg strejfer planløst om på vejene, hvor jeg bor, med fornyet appetit på livets gang her højt mod nord. Hvor folk og fæ igen færdes uvandigt fri, men stjernerne de funkler som Reseda simili. Hvad vil jeg have her til min specielle duft, der forsyder sommernattens stillestående luft? Hvor nat og galen uden er uden sig selv den mindste vin, slår sine triller dygtig ramt af Amors pil. Ja, natten den er lys og lang som vejen hjem til der, hvor min udredte seng står frit i rummet. Fristen er klar med drømme, der vil kunne sende en vær til verdens ende.
Første gang, jeg hørte Siv Jørgensen, hvor det gjorde et massivt indtryk på mig og dem, som jeg var sammen med, det var på Statsgymnasiet i Aarhus i slutningen af 70'erne, hvor de spillede med det ganske lille band, stod på scenen, og det var med Ivan Horn og Thomas Grue på det der tidspunkt. Og så, jeg kan bare huske, at vi stod helt oppe på scenen selvfølgelig, fordi det var så fedt, at kunne høre det der dum, dum, helt, helt vildt elektrisk. Og så de der danske tekster ind over det der, det var noget helt nyt for os på den måde, at man kunne... At det kunne være så meget elektrisk rock and roll og så dansk på samme tid. Altså for mig, der er Siv Jørgensen et fantastisk eksempel på, at musik og tekst går op i en højere enhed. Og man kunne godt forestille sig et instrumentalt Siv Jørgensen-nummer, men egentlig ikke, fordi de to ting er så integreret, at det, hvis man hører melodien, kommer man til at tænke på alle de der fantastiske fraser og udtryk og sætninger og meninger, som ligger i en Siv Jørgensen-tekst. Jeg har valgt at lave en coverversion af det nummer, som hedder Skygger af Skønhed. Fordi jeg synes, det er et fantastisk nummer. Og det indeholder nogle af de der ordsammensætninger, som Siv Jørgensen er kendt for. Som for eksempel Skygger uden tilholdssted og sådan noget. Det er jo fantastisk skruet sammen. Altså den måde, vi har arbejdet med den på, det er, at vi har lagt os på sin vis rimelig tæt op af hans originale version. Men det er jo selvfølgelig farvet af, at det er et helt andet type orkester, som spiller det, en helt anden instrumentering. Og så er det jo også en sanger af en anden nationalitet end CVR. Det er en svensk sanger, som hedder Eva Dahlgren. Vi har valgt Eva Dahlgren af to grunde. Den primære grund, det er, at hun er en fantastisk tekstberetter. Og det er jo en kvalitet, hun har til fælles med Siv Jørgensen selv. Så på den måde så virker det som, det vil være godt valg. Og så vil det også være lidt utraditionelt måske at lade en svensk artist fortolket Siv Jørgensen nummer, men så ved vi så også, at Siv Jørgensen har nogle relationer til Sverige, så på den måde kunne det måske også give lidt mening. Stod still en kort sekund
och skuggorna började gå. Nu har jeg fået selskab af journalisten Mads Kastrup, der har fulgt C.V. Jørgensen gennem rigtig mange år, og som også har en finger med i spillet på den dokumentarfilm, vi skal se senere. Og Mads, hvis du nu, jeg ved godt, det her er en helt urimelig opgave, jeg stiller dig nu, men hvis nu du skulle vælge et nummer, som du skulle lave en coverversion af, hvad skulle det så være for et nummer? Det er jo helt vildt svært, altså jeg vil jo helst vælge dem alle sammen, stort set. Men det må du ikke. Nej, så tvinger du mig, så vil jeg nok sige... Så vil jeg sige Indian Summer, fordi det er sådan en C.V. Jørgensens signatursang, som i virkeligheden understreger hele hans værk, sådan som det har været i hvert fald de seneste mange år. Understreger hele hans værk, hvordan gør det? Forstået på den måde, at det er en sang, som ligger bundlinjen for mange andre sange. Den handler om tilværelsen som sådan, om alt mellem liv og død. Og det er en sang, som er skrevet indefra ud, modsat de gamle sange, som var mere samfundsrevsende og sarkastiske osv. Som vi også har et eksempel på i den sang, som er på det album, der er blevet en del af den danske kulturkanon, Tidens Tern, ja. med Costa del Sol. Det er en af de politiske sange. Ja, det kan man sige. Den er meget tidstypisk, og jeg vil nok ikke have valgt den til en kanon, fordi den er så tidstypisk, som den er. Den er nemlig ikke... den har ikke nogen kontrakt med evigheden. Falder den i virkeligheden uden for resten af hans sangskriveri? Ja, det synes jeg, den gør. Den falder lidt udenfor, og det har også noget med tiden at gøre, og den stemning, den beskrevet i.
sidenhen har C.V. Jørgensen jo ændret hele sit virke fra netop at være sådan en samfundskritiker til at være en sådan tvivler med en tænkende sangskriver, som både har tvivl og tro i sin sang, og hvor det handler mere om eksistens og tilværelse, end det handler om det ydre samfundet og det politiske. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig, at du gjorde lidt klarere. Hvis nu vi sammenligner ham med andre kendte sangskrivere herhjemme, som for eksempel, for nu at tage nogle yderpunkter, Kim Larsen og Steffen Brandt. Hvor ligger C.V. Jørgensen så som sangskriver? Jamen der ligger han jo helt klart fuldstændig for sig. C.V. Jørgensen er blevet en genre i sig selv. Og det er han blevet først og fremmest, fordi at han er begyndt at skrive sangene indenfra. Han er begyndt at skrive jeg i sin sang. Det gjorde han på lige præcis Indian Summer i 80'erne. Og det vil sige, at han skriver på det der stof, som er eksistensen, som er tvivlen og troen og livet og døden og alt det, der ligger ind imellem. Mm. Men han skriver ikke på det, som Kim Larsen og Steffen Brandt gør, som er det ydre og som er det, vi alle sammen deltager i, det fælles. Men for at vende tilbage til det, du kalder bundlinjen i hans sangskriveri, kan man så tale om, at der i virkeligheden er et religiøst snært i nogle af hans sange? Ja, det kan man godt. Men man skal ikke tro, at det er fordi, at Carsten Valentin Jørgensen selv er en bibelstærk og bibeltro mand, som er gudsfrygtig og så videre. Men der ligger noget spirituelt, vil jeg hellere kalde det, end noget religiøst. Og det tror jeg også vil være den term, han selv foretrækker. Der ligger en række sange, som beskæftiger sig med lige præcis evigheden. Det er jo sådan set det, han forsøger at skrive sine sange på nu, det er, hvad er gyldigt for alle til alle tider, simpelthen menneskelig eksistens. Ikke? Og der kan jeg så heller ikke lade være med at tænke på den, du nævnte før, Indian Summer, via liv og lys, det har jo også... Ja, og det er jo sådan, altså det er jo, man kan sige, pladen Sjælland er et fantastisk eksempel, fordi at det er jo sådan, altså Sjælland er jo ikke geografien, Sjælland er en tilstand, det er en C.V. Jørgensens tilstand. Og mange af sangene derpå har også noget spirituelt i sig, som er fantastisk. I næste program, vi skal se, der skal vi jo blandt andet møde produceren Kasper Winding. Og han har jo sagt om C.V. Jørgensen, at hvis C.V. Jørgensen havde skrevet og sunget på engelsk, så var han blevet et verdensnavn. Er du enig i den betragtning? Ja, det er jeg faktisk. Altså, det er jo en hypotese. men altså, ikke mindst i hans tilfælde. Men det tror jeg faktisk, fordi at han jo sådan set tilhører den samme et, om man vil, som folk som eksempelvis Bob Dylan. Leonard Cohen, den slags, som skriver nogle sange, som har en eviggyldighed over sig, og som har også det her totale særkende, at de er en genre i sig selv, og det er C.V. Jørgensen også. Og mens vi lader det svar svæve herover Lyngby Hovedgade, så skal vi nu møde tre mænd, der alle sammen har været meget tæt på C.V. Jørgensen. Du har valgt Korsør, kører lige ud, og så til højre, efter 100 meter. Jeg kan på adressen se, at du skal besøge Lennart Birk, også kaldet Flandert. Lennart Birks barndoms- og ungdomsven hed Karsten. Begge interesserede sig for musik. 100 meter frem, og så ligger huset på højre hånd. Lennart Birk udgav under navnet Flandert blandt andet pladerne Penge til natten og Stuefluen i 70'erne. Hans ven Karsten havde forinden udgivet to LP-plader, en stylet strejfer og t-shirt, tavlenbukser og gummisko fra henholdsvis 1974 og 75. Der blev sagt til højre, tak, og så lige ud. Jeg tror, vi er 30 elever i en klasse, der bliver puttet sammen og bare kastet derind. Det var i 50'erne der, i 57, så jeg tror ikke, der var mange penge hos familien. Og de havde ikke noget fjernsyn, så de havde i hvert fald mange børn. Så vi havde været en 32 stykker, der bliver sat ind i den klasse. Og vi havde sikkert kigget lidt rundt, hvad alt det her gik ud på. Og så tror jeg på en eller anden magisk måde, at Carsten og jeg kunne finde sammen via noget humor eller noget. Et eller andet, som har gjort... Det er lidt unikt, at vi sådan har søgt over mod hinanden. Man skulle gå i geleder dengang der. Ligesom på en kostskole eller sådan, så skulle man gå i
geleder der. Og der var der lidt uro, så kunne man godt blive kaldt op til muren. Og så blev man stående tilbage, og så løb alle andre op i vinduet, ligesom i Colosseum, du ved, til noget. Kasten for løverne eller sådan noget. Og så skulle alle se den her afstraffelse. Og den kunne foregå sådan meget avanceret med lusinger, der kom herfra og nedefra og alt sådan noget. Så det var rent sjov. Men det var ikke sjovt at stå dernede, det kan vi huske. Selv Karsten er blevet taget i det, tror jeg, et par gange. Fordi han sikkert har lavet lidt uro i geleden ved at lave lidt sjov med de andre, få dem i fedtfadet eller et eller andet. Det var han meget god til at få andre sådan lidt i gang, og så holde sig selv lidt tilbage. Det tror jeg, han var god. Og han har også sådan en eller anden fantastisk evne til, via sin psykologi, at kunne gøre det spændende eller tiltrækkende. Sådan, så jeg tror, mange kammeraterne der, de fascinerede den måde, han sådan ligesom kunne gebære sig på. Jeg tror også, det er noget med hans fysiske størrelse på det tidspunkt, der gjorde, at han måtte bruge nogle andre tricks end slagsbrødrene. For dem var der mange af. På den måde tror jeg, der var lidt gang i den, fordi folk havde så mange børn, så for at overleve, så var der meget med fysisk karakter. Og det havde Karsten ikke rigtigt, så han brugte sin psykologi til at blive venner med de store og de stærke og klare sig udenom. Ja, jeg tror, han skældte sig ud der, for jeg tror, han tænkte mere over tingene. Jeg tror også, han kunne blive sådan lidt indadvendt, lidt deprim en gang imellem. Og så havde vi altid en anden. Jeg kunne altid mærke det. Jeg levede jo fint med det, fordi jeg har altid kendt ham. Han forandrer sig jo ikke. Han har altid sådan været sig selv der med sit gode humør, når han var på toppen og sådan noget. Så lidt mere eftertænkt. Så var vi bare lidt stille sammen. Og det var vi også rigtig gode til. Og vi sad op på hans værelse der. Det var sådan en hel hule der, vi kunne høre. Der havde vi vores eget lille liv. Og så hans dejlige mor, der kom ind med Nescafé. Vi får stadigvæk Nescafé. Det skal vi have. Og så fik vi sigtebrød. Det skulle vi. Det var det samme hver gang. Så var verden ligesom tryg igen. I 50'erne og starten af 60'erne, så skulle man også det, gå til dans. Og det gør vi så, og det var ikke længe. Så vinder han alle de der stævner, vi er med. Og jeg forstår ikke noget. Jeg får aldrig at vide, at jeg er på potet, og jeg synes, at jeg gør det meget godt og prøve, men han vinder hver gang. Og til sidst, så må jeg så sige til ham, fordi vi har altid haft noget konkurrence indbyrdes og sådan noget, så må jeg så sige, jamen det er den dansepartner, du danser med, det er hende, der er hammerne god, ikke? Og du følger jo bare med. Det skulle jeg nok ikke have sagt, fordi så fik han en ny dansepartner, og så vandt han endnu mere og fortsatte det der. Så en dag, så holder han op, så gad han ikke det mere. Men så han har nogle sølvskeer og nogle medaljer og alt det der for at danse meget, meget fint. Engelsk valg, så. Jitterbug og det hele. Den nye tid, som opstår fra et meget, meget borgerligt Danmark, altså det er så ubeskriveligt borgerligt, som man ser billeder derfra, ikke? Så alt var retlinjet, alt var efter en snor, der var ingen slinger i valsen. Man skulle i lære, og hele ens liv var tilrettelagt, og man skulle giftes der. Og sådan. Og så dumper Karsten og jeg, vi er 13,5 år, så ned i noget nyt, der sker i England, et eller andet. Der sker et eller andet, som rammer os, som fascinerer os. Eller andet. Ligesom vores redning for vores generation. Jeg tror, at hver generation ville ønske sig noget skete, lige når de var i den der alder. Og så begynder jeg så at lave min egen melodi, og sådan, og så spiller jeg dem for Karsten efterhånden, jeg som har lavet dem, og han lytter spændt. Og så tror jeg, der på et tidspunkt, når jeg så kunne det der, så siger han til mig en dag, nu går jeg altså for de der melodier ind i mit hoved, ikke? Altså næsten lidt bebrejdende, men nu må der være noget over det der, du kan. Altså. Og så tror jeg, hans, ligesom der altid har været en konkurrence imellem, det vil han også, selvfølgelig vil han det, og selvfølgelig kan jeg det. Når han kan, så kan jeg også. Og det, så begynder det at tage form af Karsten, som så laver sin spæde første ting, som er meget sådan
melankolske og meget, meget eftertænksomme allerede dengang. Ja. Jobben den er klar, og vi må pakke vort grej. Jeg kunne ellers godt have lyst til at blive her, men min Rudy siger nej. Pak dit grej. Og husk at få hver en ledning med. Det er noget så gudsjammerligt pinligt at skulle stå uden ledning et sted. Oh, oh, oh. På et tidspunkt så flytter jeg op i noget der hedder Bondebyen i Lyngby, et meget meget dejligt sted der ligger helt fredeligt med gamle bondehus. Der bliver et særligt miljø deroppe. Karsten er der meget, og vi begynder at spille meget, og der er Bondebys fester, hvor vi spiller alle sammen, og bongotrummer, og det hele kører. Og der har vi en rigtig god tid. Så på et tidspunkt, så tager jeg til Grønland, og Karsten flytter sig ind i det her hus, og bor der i rigtig, rigtig mange år, og laver måske de mest fantastiske ting der. Det var der, han laver sin første plade, og den anden plade, og den tredje, tror jeg, de lavede deroppe. Bellevue, tror jeg, har skabt det, og den der med nabokoneflage, og det der, de lavede det. Og jeg ved lige, hvor hun bor. Det her beskriver jeg. Sommer søndag, nationen holder fri. Nogle hørende myten selv hører David Bowie. Solen skinner, og genbokonen flager med Dannebro og et kaffebord med likør, tørre kager. Alt er så simpelt og sår godt. Rul hende en joint, stik mig en pot. Pigerne på Bellevue demonstrerer for større lighed, lidt generte og sky. Solen skinner konstant på Bellevue. Sommer søndag, nationen holder fri. På min hi-fi-kramo ligger Space Oddity. Myggen takker af og slutter sit program. Hvad skulle vi have gjort på denne søndag uden ham? Alt er så simpelt og sår godt. Rul ham en joint, stik mig en pot. Pigerne på Bellevue demonstrerer for større lighed, lidt generte og sky. Solen skinner konstant på Bellevue. På langs, da familien lagde vejen her forbi. Hej, hej, bye, bye, ellers intet nyt. Jo, solen skinner, musikken spiller, prøv en gang at lytte. Alt er så simpelt og sår godt. Rul dem en joint, stik mig en pot. We'll be right back.
René Wulf bor ikke længere på den adresse, du beder om. Kør i stedet lige ud 500 meter og tag så et højre sving. René Wulf var trommeslager i orkestret C.V. Jørgensen, der blev kendt som Det Ganske Lille Band. Det Ganske Lille Band udgav i perioden fra 1977 til 79 pladerne Storbyens Små Oaser, Vild i Varmen og Solgt til Stanglakris, og var i samme tidsrum et af landets mest populære og travle livebands. Drej til venstre her og kør så 300 meter frem, inden du drejer til højre, og gå så bare ind og op på første sal. Wulf er hjemme. Jeg er meget stolt og glad over, at jeg var så heldig at blive bragt ind i sådan en sammenhæng. Helt klart. Altså, der er ingen tvivl om, altså, det er mine personlige milestones. Altså, jeg har aldrig hverken før eller siden lavet noget, der var bedre. Vi var virkelig et band på godt og ondt. Altså, jeg mindes aldrig at have hørt Carsten komme med et eller andet ultimatum. Og, altså, hvis det ikke blev sådan, så kunne vi sgu rende ham i røven. Eller, altså aldrig. Altså fra det øjeblik, at sangene blev puttet ind i bandet, så var det helt klart en kollektiv arbejdsproces. Fordi vi følte os som et band, og vi var et band. Den første gang, jeg sådan for alvor fornemmede, at der var ting, som måske ikke var helt, som de burde være. Det var, da vi fik Thomas Grue med ind i bandet. Erik og Ivan og jeg havde det helt fint med at spille kvartet. Men Carsten pladerede for, at han ville gerne frigøre os lidt på guitaren, for at kunne koncentrere sig om sin sang i højere grad, når vi spillede live. Og i starten var der sgu ikke nogen rigtig lydhørighed for os andre over for det der argument. Men Carsten, han blev ved at bringe det på banen og tale om det. Og til sidst, så blev vi så enige om, okay, men så lad os prøve at finde en, vi mener, der umiddelbart vil passe ind i det her sammenhæng her. Og der faldt valget så på Thomas Grue. Og jeg vil også nok sige, altså personligt er Vild i Varmen min favoritplade. Og jeg kan også godt høre, altså, at den vekselvirkning, der er på pladen imellem Ivan og Thomas, er efter min mening fantastisk. Men rent faktisk, altså i menneskelig henseende, var det ikke nogen særlig heldig konstellation. Det var det ikke. Ivan er også en meget dominerende person. Og Thomas fandt aldrig rigtig for alvor sit eget ståsted i musikalsk forstand i bandet. Da først Thomas var ude af bandet, der var Carsten fuldstændig... der prøvede han at fortælle os, nu skulle vi fandme bare være os fire og færdige med 40. Men på det tidspunkt havde Ivan og Erik og jeg medvirket på Lotte Rømers første soloplade. Og det talte vi så meget om, at hun faktisk lige præcis havde den vare, som vi kunne bruge, og havde talt om, at hvis og så frem, og så videre. Men altså, Carsten var bestemt ikke begejstret for den idé. Men langt om længe, så overgav Carsten sig så. Men så skete der jo hverken værre eller bedre, end at Lotte og Ivan begyndte at komme sammen. Og det var jo helt sort et eller andet sted. Og jeg kan fortælle det på en anden måde, som Carsten senere fortalte mig. Det var, at vi skulle spille i en eller anden lille by i Jylland. Jeg kan sgu ikke huske, om det var Kolding eller et eller andet. Og vi var så ankommet der om eftermiddagen, og roadierne var kørt ned for at stille gear op. Ikke? Og så
ind imellem så spacerede vi så rundt, enten sammen eller hver for sig eller et eller andet i byen. Og Carsten han var så ude og spacere rundt, og så kommer han ned på et lille torv. Og der ser han så Lotte og Ivan sidde på en bænk dernede. Og som han fortalte, det var helt underligt. Fordi det, der slog mig, det var, havde det været Erik og dig, der havde siddet på den selv samme bænk, så havde det været den naturligste ting for mig at gå hen og sige, hej rødder. Men lige pludselig, så var det altså Ivan og Lotte, og de var et par. Så han sagde, jeg følte, jeg ville bryde ind i et eller andet intimt af en eller anden slags, altså et eller andet, som ikke ville være kommet i få. Og det kunne jeg sagtens forholde mig til, da Carsten fortalte det. Carsten ringede til os og bad os om at komme ud hos ham til et møde. Hvordan han noget, han godt ville tale med os om. Og vi kom så ud til Carsten, og han fortalte så, at han ønskede at trække sig tilbage. Og set i bagspejlet, var det meget mærkeligt, fordi vi accepterede det fuldstændig, uden nogen som helst indvendinger. Men jeg tror, det der gjorde det, det var, at vi red på den her helvedes succesbølge. Og når man gør det, så er man tilbøjelig til at tro, at man kan klare alt. Og det her, det bliver ved. Fordi nu er man jo på den der toppen af den bølge. Og den sejler bare derudad. Så vi accepterede det her og sagde, okay. Og så blev vi enige om nogle praktiske ting. At vi ville gerne lave den plade. Vi havde fået lov at lave den i London i øvrigt. Og Carsten skulle så skrive teksterne til os. Og det var den deal, vi lavede. Man ser i bagspejlet, er det helt klart, at hvis der er noget, der ærger mig, så er det, at jeg ikke var, eller havde mere åndsnærværelse til at gå i kødet på Carsten og sige, hallo, hvad er det, der sker? Altså, hvad er det, der foregår? Men altså netop fordi, at vi troede, vi kunne gå på vandet og så videre, så accepterede vi det bare, uden at kny, altså overhovedet. Altså, og når vi skal bare videre, så må vi omstrukturere bandet og gøre noget andet. Og det var tåbeligt. Du skal til Nørrebro, hvis du ønsker at finde Kasper Winding. Ikke Paris. Han er i sit studie. Drej til venstre anden vej, og så til venstre igen første gang, og endelig til højre umiddelbart efter. Winding indledte sit samarbejde med Jørgensen i 1978, da Winding havde ansvaret for musikken til filmen Mig og Charlie. Jørgensen sang blandt andet sangene Lidt til og meget mere og Mig og Charlie. Samarbejdet fortsatte, stadig med Windings musik og Jørgensens tekster på filmmusikken til Johnny Larsen fra 1979. Inden de to genoptog samarbejdet for alvor, nåede Jørgensen at indspille Lediggang af Go Go i 1983, Vennerne og Vejen i 1985, og i 1986 udsendtes livepladen Lige Lovlig Live. Den var forresten meget god, synes jeg. Indian Summer kom i 1988, inden pladen I det muntre hjørne udkom i 1991. I 94 indspillede Jørgensen med Winding som producer albumet Sjælland. Det samarbejde fortsatte 8 år senere, da pladen Fraklip fra det fjerne så dagens lys. Mine damer og herrer, her bor Kasper Winding. Vi ses jo ikke så ofte, når vi ikke arbejder. Så det kan man måske godt kalde det professionelt. Men omvendt så er det også sådan, at når vi så ser hinanden, er det egentlig som om, vi så hinanden i går. Altså, der er ikke sådan en opstartsfase med, hvad er det nu, du hedder, og hvordan er det, gud, ser du nu sådan ud? Altså, den er der ikke.
Så det er sådan en underlig blanding. Det er sådan en meget speciel forhold, vil jeg sige. Jeg har det ikke med nogen andre end med ham. Jamen, han er nem at arbejde sammen med, fordi han stoler på en. Altså jeg tror, Carsten gør som alle andre nu, sådan det der ord professionelt, men som man gør, når man tager det meget alvorligt, det er, at man arbejder jo kun med folk, som man har respekt for og stoler for. Og derfor tør man også give noget ansvar fra sig til dem, ikke? Så jeg synes, at Carsten og jeg, vi har forbløffende få kontroverser egentlig, når vi arbejder. Fordi jeg ved jo også omvendt, når det er hans egen plade, vi arbejder med, så er det jo ham, der er stjernen, ikke? Det er jo ikke mig, der er stjernen, og det ligger jo også ligesom i hele setup'et. Så jeg prøver at få så vidt muligt at gøre ham til det bedste, der overhovedet findes på den her jordklode. Det, der er så fedt ved at arbejde med sådan en som Carsten, og det, jeg sagde før, med at man har så, når man har et meget afklaret udtryk, så er det ekstremt nemt at producere. Fordi det hele er jo sådan set tegnet op, ikke? Det, man skal, det er lige, skal den være gul eller lysegul, eller skal den være... Det er mere på det plan, ikke? Fordi bare det, Carsten spiller sin guitar, som han gør, han spiller meget specielt, har i sin egen måde at spille på, og han synger. Det hele giver sig selv, vil jeg sige. Altså, der skal kæmpes meget lidt. Ikke? Hvorimod, hvis man arbejder med nogle artister, som ikke er så færdige, eller man skal sige, som ikke har, så helt er klar over, hvor de egentlig er henne med det, ja, der skal man pludselig ind og skrue og reagere og alt muligt andet. Ikke? Her synes jeg egentlig mere, det handler om at ikke at træde over ham over tæerne. Altså, så man lægger nogle ting på, man meget hurtigt hører, ups, nej, det er for meget nu, væk med det, ikke? Og det gør det jo dejligt nemt at arbejde med. Altså, så det er meget forkælet på den måde, at det er sjovt hele tiden, ikke? Der er ikke på noget tidspunkt, hvor jeg sidder og hiver mig i håret og tænker, hvad fanden skal vi løse det her, ikke? For det er løst for mig. Jo, men der skal ikke så meget til, at vi danskere synes, folk er besværlige, vel? Altså, jeg synes, i det øjeblik, hvor at man har noget på hjerte, og man virkelig vil det, så er man jo besværlig. Fordi man stiller jo nogle krav til sig selv først, og derved også til sin omgivelse, om at ligesom holde kæft et øjeblik og lytte efter, ikke? Mm. Og så synes folk, at man er jo besværlig. Kan du ikke bare selv holde kæft og lade os ligesom bestemme? Sådan er det jo ikke. Sådan er det jo ikke med kunst, vel? Kunst masser sig på. Kunst er noget, der går ind og ødelægger og roder rundt og drejer rundt på tingene. Og det er jo både besværligt, men hvis man giver slip, så er det jo fantastiske oplevelser, man kan få med det. Ja, i Danmark synes jeg, han adskiller sig ved det, at jeg synes, han er altså, dels fordi han er så afklaret omkring sit udtryk. Og der er ingen svingerner med det udtryk, han har. Han forfiner det udtryk, han har. Ikke? Altså på den måde, så er han jo ligesom Frank Sinatra et eller andet sted. Jeg altid betragter ham lidt som Danmarks Frank Sinatra. Også i måden, han synger på, og hele hans holdning til det der med at åbne munden og synge, og den måde, han gør det på. Ikke? Det er sådan skødesløst. Det ser skødesløst ud, mens han foretager sig. Men det er det jo selvfølgelig ikke. Der er jo mange års arbejde med tingene, og raffinere tingene og alt muligt andet. Men jeg synes, han er det tætteste, vi har på Frank Sinatra. Altså, når han synger Blåt blod til alle eller sådan en sang, det er jo ligesom, det er jo sådan samme, kan man sige, samme tradition et sted, ikke? Jeg siger ikke, han lyder som Frank Sinatra, men jo, jeg synes, han har timing som Frank Sinatra. Han kan sådan med at lægge sig meget langt tilbage på beatet, og så man tror, han når den ikke, og det gør han så, ikke? Og det er altid med glimt i øjet, fordi jeg tror godt, han ved, at vi tror, han ikke rammer den, men han ved godt, han rammer den, ikke? Og det skaber sådan en eller anden spænding som, og en mystik, som jeg synes, der er for lidt af herhjemme. Og hvor jeg synes, han er fuldstændig unik med det der. Mit hjerte, det summer af farverfest. Det lysner i øst, og det blåner i vest. Jamen, han er nødvendig i hvilken som helst land, han havde været i, ikke? Jeg synes måske, at hvis vi skal sige noget som helst sørgeligt om Carstens liv, så vil jeg mere sige, at det ikke er Carsten selv eller hans eget liv. Det er branchen altid betragtet ham som noget meget dansk. Jeg vil netop mene, set udefra, at han var en af de få virkelig gode eksportvarer, vi havde. Fordi man jo altid leder efter, som udlænding leder man jo altid efter noget, man ikke selv har, og man leder efter en stærk personlighed, ikke? Og man må sige, at der findes ikke noget i verden som Carsten, og så som samtidig har så klar identitet, ikke? Og er så meget alvor, ikke?
Og sådan, jeg har spillet nogle af hans ting for venner i England, de forstår ikke, hvad han siger, men de gør det jo alligevel et eller andet sted. Og de kan relatere til det, de kan mærke det, der kommer, i hvorimod hvis man spiller noget andet dans, så kan de ikke mærke det, fordi sådan temperamentsmæssigt, og så er det ikke. Jo, men det er sådan meget typisk, men det er fordi, der har folk altid sagt, ja, men er det nu ikke også, at han synger på dansk, og han er skrevet, altså velformuleret på dansk, ikke? Jeg vil også sige, nu har jeg hørt nogle af hans engelske tekster, han er næsten lige så velformuleret på engelsk, som han er på dansk, ikke? Men det er igen det der udtryk, altså jeg tror enormt meget på at være konsekvent, det er ligesom altid været min kæphest. Og jeg tror på, hvis man er meget konsekvent med det, man gerne vil, så er der også altid nogen, der gerne vil lytte på det, eller se på det, hvis du maler, eller skriver, hvis du er forfatter, ligegyldigt hvad. Det værste er ligesom dem, der prøver at sætte sig imellem tingene hele tiden, fordi så gør man ingen glæder, ikke engang sig selv, vel? Men hvis man kaster sig ud i det, så går det som regel sgu også meget godt. Det er jo bare, det er jo et spørgsmål om at gøre det, ikke? Der er frels i vente, som stjernerne står. Og en der skal fejres, før tiden den går. Og jeg smiler altid, når han synger, ikke? Fordi jeg synes, det er så sindssygt godt skrevet. Så man kan ikke, man vil være skarn, hvis man ikke smiler. Jeg står stadigvæk på Lyngby Hovedgade, og jeg har stadigvæk selskab af journalist Mads Kastrup, der har fulgt C.V. Jørgensen gennem rigtig mange år. Mads, vi har tidligere været inde på, at C.V. Jørgensen er det tætteste, man kommer på en legende i dansk rock. Hvordan kan det være, at han er blevet det? Det tror jeg først og fremmest, han er blevet, fordi at, han har været ubestikkelig. Han har været fuldstændig ubestikkelig hele vejen igennem sin karriere, forstået på den måde, at han har fortalt både branchen og publikum, fortalt os alle sammen, hvor billedet af ham skulle stå. Og det var ikke sådan i den bedste sendetid i fjernsynet. Og det er lige præcis derfor, at han er blevet en legende. Fordi det legendariske ved C.V. Jørgensen er eksklusiviteten. Og det er, at han forholder sig til offentligheden på en, kan man sige, meget modstræbende måde. Ikke? Både musikalsk og også som person. Ikke? Jo. Er han en vanskelig person at have med at gøre? Jeg tror, du med lethed kunne finde musikere, der vil svare ja, uden at tøve til det. Men jeg tror så til gengæld også, at han er en meget elskelig person. Altså, jeg tror, han har alle sider. Han er lige så sammensat som mange andre. Men jeg tror, han er vanskelig at arbejde med, fordi at han har sådan et modstræbende forhold til deadlines, og han bliver ved, fordi at han ikke synes, det er rigtigt, så skal det laves om. Så på den måde er han vanskelig, ja. Der huserer jo mange myter om C.V. Jørgensen. Kan du fortælle lidt om, hvad er det for myter? Der huserer jo blandt andet den myte, at han er sådan den her store tænker og det her fantastiske intellekt, som sidder i et elfenbenstårn og skriver fantastiske sange, som alle unge danske rockmusikere, de brøder sig for, og derfor synger de på engelsk. Og så er der myten om, at han er venstresnoet eller venstreorienteret. Der er også myten om, at han er fuldstændig utilnærmelig for sine omgivelser. Og i og med, at vi siger de myter, så har vi også sagt, at der er ingen anden, der er sande. Og det er det jo heller ikke. Og dog så er der en snært af det hele også. Ikke? Men selvfølgelig er der ikke nogen anden, der er entydigt sande. Mads Kastrup, den film, vi skal se lige om lidt, CV, en film om skygger og skønhed, den har du været med til at lave. Hvad er det for en film? Det er en film, der forsøger at afæske C.V. Jørgensen, hans eget mysterie. Så kan man diskutere, hvor langt vi er kommet. Vi synes i hvert fald selv, at vi har meget nyt at fortælle. Ting, som folk ikke vidste i forvejen. Men det er jo først og fremmest en film, som handler om en sangskriver, hvis liv og hvis sådan sjælelige tilstand er hans værk. Altså, det er det, han omsætter i sine sange. Og det er den historie, vi forsøger at fortælle.
Jeg tør i hvert fald godt love de seere, der interesserer sig for C.V. Jørgensen, at der er fuld valuta for licenspengene nu, hvor vi sender C.V. en film om skygger og skønhed, fuld af unikke optagelser og interviews, hvor C.V. måske lukker lidt mere op for posen, end vi har hørt det før.